og et drikkeopster på en kvart hen vin. Det andet lam skal du ofre lige inden mørket falder på. Sammen med det skal du bringe et afgrødeoffer med tilhørende drikkeoffer, som om morgenen en livlig duft, et offer for Herren. Det er det daglige brandoffer, slægt efter slægt for Herrens ansigt. Ved indgang til åbenbaringsteltet, der hvor jeg vil åbenbare mig for jer og tale til dig. Så det er jo nok haft det i templet, det der templet i Jerusalem. Har de jo nok lavet de der offer dagligt om morgenen og så om aftenen. Så de har præster, og så har folk kunne komme ind og kigge på det. Og så kunne de så bidrage nogle penge eller andet til at betale de der daglige offer. Det er det daglige brandoffer, slægt efter slægt for hans ansigt ved indgang til åbenbaringsteltet, der hvor jeg vil åbenbare mig for jer og tale til dig. Der vil jeg åbenbare mig for. Jeg kan ikke huske, hvor jeg læser. Dette skal du ofre på alter, 2 år gamle lam som daglig offer. Det ene lam skal du ofre morgenen, og det andet lam skal du ofre lige inden mørket falder på. Sammen med det ene lam skal du bringe en tiendedel efa fint mel rørt op, en kvart hen olie af knust oliven og et drikkeoffer på en kvart hen vin. Det andet lam skal du ofre lige inden mørket falder på. Sammen med det skal du bringe afgrødeofferet med tilhørende drikkeoffer som om morgenen, en livlig duft, et offer for Herren. Det er det daglige brandoffer, slægt efter slægt, for Herrens ansigt ved indgangen til åbenbaringsteltet, der hvor jeg vil åbenbare mig for jer og tale til dig. Der vil jeg åbenbare mig for israelitterne, så stedet helliges ved min herlighed. Jeg vil hellige åbenbaringsteltet og alters og Aaron og hans sønner vil jeg hellige til at gøre præstetjeneste for mig. Jeg vil tage bolig iblandt israelitterne, og jeg vil være deres Gud. De skal vide, at jeg er Herren, deres Gud, som førte dem ud fra Egypten for at tage bolig blandt dem. Jeg er Herren, deres Gud. Så kapitel 30. Der er 40 kapitler. Jeg tror, det fortsætter sådan her. Næsten 10 kapitler, sådan der. Som er optaget 82 minutter. Vi kan lige nå og læse det her kapitel, tror jeg. Forordning om røgelses- og foralteret. Du skal lave et alter til at brænde røgelse på. Du skal lave det af akacietræ. Det skal være kvadratisk, en alen lang og en alen bred og 2 alen høj. Hornene på det skal gå i et med det. Du skal beklæde det med rent guld, både ovenpå, hele vejen rundt på siderne og på hornene. Og du skal lave en kant af guld hele vejen rundt. Du skal lave 2 guldringe til det under kanten på 2 siderne. Du skal have dem på den side, som holder på bærestangen, så man kan bære det med dem. Du skal lave bærestænger af akacietræ og beklæde det med guld. Du skal stille alteret foran forhænget, foran vidnesbyrds ark, det som tror, det hedder pagtens ark i gamle dage, vidnesbyrds ark, foran soledækket ovenpå vidnesbyrds, hvor jeg vil åbenbare mig for dig. Aaron skal brænde vellukkende røgelse på det hver morgen, når han gør lamperne i orden, skal han brænde det. Og når Aaron sætter lamperne på, lige inden mørket falder, skal han brænde det.
et dagligt røgelsesoffer på Herrens ansigt, slægt efter slægt. Det tror jeg, de gør. Jeg tror, de har sådan nogle røgelsespind. Jeg tror, de har sådan nogle... de brænder røgelse, ikke? Nej, de har sådan en lysestage, tror jeg. Sådan syvarmet, seks eller syvarmet lysestage. Så har de også røgelseskarsler. De laver det med røgelse, men de står altså ikke ude i baghaven. Står og slagter geder på og sådan noget. Står og brænder dyr af sådan. Det tror jeg ikke, de gør. Aron skal brænde vellukkende røgelse på det hver morgen, når han gør lamperne i orden, skal han brænde det. Og når Aron sætter lamperne på, lige en mørke falder på, skal han brænde det. Et dagligt røgelsesoffer for Herrens ansigt, slægt efter slægt. Du må ikke ofre uheldig røgelse på det, heller ikke brandoffert eller afgrødeoffer. Du må ikke udgyde drikoffer på det. En gang om året skal Aron skaffe dets horn soning med blodet fra søn. Soningssønoffer skal have en gang om året skaffe det soning slægt efter slægt. Det er højhelligt for Herren. Forordning om sonepenge. Herren talte til Moses og sagde, når du holder mandtal over israelitterne for at mønstre dem, skal alle mænd betale zonepenge for sig selv til Herren, når de bliver mønstret, så de ikke rammes af en plage, når de bliver mønstret. En hver, der bliver mønstret, skal betale en halv sekel, efter helligdommens vægt. En sekel er 20 gerer. Den halve sekel er afgift til Herren. Alle fra 20 år op efter, der bliver mønstret, skal betale afgift til Herren. Den rige skal ikke betale mere, og den fattige ikke mindre end en halv sekel. Når I betaler afgiften til Herren til soning for jer selv, så det er jo en fin indkomst, det er tiende. Og lige opkræve lidt skillinger for alle, men det kan blive mange penge. Hvis man gør det for 10.000 vis af mennesker, så bliver det altså mange penge. Den rige skal ikke betale hver mere eller mere.